Jakob Buus, vi har lige vundet 3-1 over din tidligere klub, FC Fredericia. Hvad var det for en præstation, vi leverede i dag? Jamen, det var en solid præstation. Det var det, vi kunne håbe på. Vi spiller mod et rigtig godt boldspillende hold i dag, som har for vane at være rigtig gode mod, mod modstandere, som også er lige så gode, som vi er. Og jeg synes, at vi står rigtig godt på banen, og vi gør det svært for dem rigtigt at komme til nogen chancer. Jeg synes ikke rigtigt, at de har så meget og så mange chancer i den her kamp. De har meget spil og har bolden meget, men bliver ikke rigtig farlige, og det kan du til også, synes jeg. Og så synes jeg, at vi er skarpe, når vi får chancen. Vi laver 3 mål, og det er en dødbold, og så to gange, hvor vi stjæler den fra dem og er kyniske. Og det er jo sådan noget, vi skal tage med ind til turneringen her, når det er, at vi skal være kyniske, når vi får chancen og stå godt på banen. Og så bygge på det spil, som Jonathan har taget med sig fra Fredericia af, fordi det er vi også gode til, det kan vi også godt. Og når vi får sammensat de to ting, så tror jeg, det kan være rigtig godt. Ja, det er jo den sidste kamp her i opstarten. Er de her idéer fra Jonas Dahl ved at være indarbejdet efterhånden? Både og. Altså, det er klart, at det er nyt for mange, ikke for mig, men for mange af de andre her. Det vil tage tid, og det er ikke bare lige noget, man sådan lige gør fra den ene dag til den anden. Men jeg synes allerede, at vi begynder at kunne se mange af grundtrækkene. Mange af de ting, som vi har snakket om, vi skulle have fokus på, og vi forsøger i hvert fald at gøre det. Så er det klart, at der er mange facetter, hvor vi kan forbedre os meget. Men jeg synes dog alligevel, at man godt kan se tegningerne til nogle af de ting, vi gerne vil lave, og vi gerne vil forsøge at gøre. Ja, tegningerne er efterhånden ved at være her. Hvordan er fornemmelsen her en lille uge inden sæsonpremieren? Den er rigtig god. Jeg synes, at vi har spillet nogle rigtig, rigtig gode træningskampe, og vi har faktisk også, så vidt jeg ved, vundet dem alle sammen. Så kan man sige, om det er en god generalprøve før til en dårlig premiere, eller om det er omvendt, det ved jeg ikke. Jeg synes, at vi har set spændende ud. Jeg synes, at vi har nogle kvaliteter på holdet, som vi kan forhåbentlig få bragt i spil, når vi skal spille på søndag. Og jamen altså, jeg er jo fuld af forhåbning og glæder mig faktisk virkelig meget til bare at komme i gang og prøve det her af, også for mig selv personligt. Glæder jeg mig til at prøve at se mig selv anden i den her klub og på det her niveau her. Du kom til klubben her lige inden den her sæson, Buus. Hvordan har det været at blive en del af AC Horsens? Jamen, det har været mega spændende. Det har været et step up for mig. Et mål, jeg jo havde. Det var både et mål og en drøm om, at jeg ville tilbage i den bedste række i Danmark, og på den måde var jeg glad for, at det lykkedes. Nu venter det hårde arbejde, fordi det er nu, at jeg skal vise både Jonas og de andre på holdet, at jeg også godt kan være med, og ikke bare er her for at kigge på. Jeg synes til gengæld, at de har været rigtig gode til at tage imod mig, og det har været super nemt at falde ind på holdet, og jeg synes, det er nogle klasse gutter alle sammen. Så for mig har det egentlig været sindssygt nemt og helt naturligt at falde ind i de dynamikker, der er her, og jeg er allerede rigtig, rigtig glad for det. Ja, hvor meget glæder du dig til at sparke hul på sæsonen på søndag? Ej, jeg glæder mig helt vildt. Forhåbentlig med spilletid også. Det er jo det, man som fodboldspiller brænder allermest for. Det er jo de her turneringskampe her. Altså, træningskampe, ja, de er selvfølgelig vigtige, men i sidste ende, så er det jo, når der er point på spil, at det bliver rigtig sjovt, og det er der, man også virkelig skal se sig selv anden og virkelig steppe op til sit bedste, for ellers så bliver man skilt ad, men personligt bliver man, ja, kan man ikke regne med at spille, hvis ikke man er helt oppe der. Men det er jo også det, man som sportsmand generelt er med for. Det er jo fordi, at man vil præstere sit bedste, og så ja.